Jeg hedder Astrid. Jeg går på Vig Skole. Jeg har lavet en lermaske. Det er, når solen kommer her i foråret, at planterne vokser. Og det vidste man også i bronzealderen, så derfor var solen det allervigtigste. Og det var altså det, man tilbad. Ja, det må hun også gerne, ikke også? Øj, der var mamma. Hvad er det, vi skal tage? Udsigten her udover, Victoria. Det er bare kig ud over for sejlen. Jeg tror, jeg skal lave noget hav, og så kan jeg måske lave en farve. Da hun fløj ud fra sit skjul, han blev sulten. Menneskene var bange for uhyre, og de var glade for, at dragen lod menneskene være i fred.